Jeg har så fået installeret en fin lille GPS i min båd, og fra den der går nogle kabler ud. Dels til en lille ting, der er en wire her. Og den måler så sædets position. Og så går der en ledning ud på riggen til et sindrigt system her, som så kan måle årens vinkel under taget. Hvor man sætter den her stang ud på åren. Og så på den stang der er så også en lille ledning, som går til trykmåler, som måler hvor meget man trykker, så man så også får en trykkurve under taget. Og det alt sammen, det bliver så synkroniseret med en video, som Mr. Kleshnev, en russer, der har installeret det, skal ud og optage her senere. Og så skulle vi gerne få et eller andet fornuftigt ud af det.